her nu. Og det er lige nu. Ja, det vidste jeg godt. Det her, det vil nok blive et af de sværeste momenter i de uger, der er gået her nu, for det har faktisk været rimeligt at holde op i Odense Kommune. Men fra sidste torsdag, forrige torsdag, nu blev vi her torsdag i går jo, der begyndte det pludselig sådan at gå op for mig, hvad der var ved at ske. Jeg vidste jo godt, at jeg skulle stoppe på et tidspunkt, som Jens var inde på, og tak for de fine ord, Jens. At det vil ske på et tidspunkt på at have en flekskontrakt som det her. Og flekskontrakt, den fandt fru Persen og mig, Birke Persen, som har været min tidligere chef, hun fandt jo ud af, at i fællesskab med mig, den stoppede lige pludselig. Og det vidste vi vel egentlig godt, men vi fik det ikke. Så vi var nødt til at kigge på den, og så stod der så, at når en person fyldte et vist antal år, så kunne personen ikke være i fleksjob længere. Og det var så det. Så måtte man jo nødt til at vige pladsen. Desværre ikke for andre, for det er der ikke mulighed for i kommunen i øjeblikket, i hvert fald tror jeg på. Det ser ikke sådan ud, at der kommer ikke den klasse, som vi ligger, eller jeg ligger i hvert fald. Det er ikke lige det, man ansætter lige i øjeblikket. Der er mange andre klasser, der du er ansat i. Det går ikke efter vægt. Så har vi et ansat jo. Så er du efter nu. Ja, så har vi det. Men i hvert fald, Jens var lidt inde på det. Det så har været sådan lidt, også turbulent i det sidste stykke tid jo. Fordi vi pludselig igen, det var måske ikke så voldsomt, men vi har flyttet rundt nogle gange efterhånden igennem de smart 10 år, jeg har været med i det. Men den her flytning, den kom overrasket. Det er der vist ikke nogen, der har været i tvivl om. Vi fik mange nye kollegaer, og mange rigtig søde kollegaer, og vi fik ny chef, vi fik en ny ledelse helt talt, alle os, der kom ned fra studietjen på det tidspunkt. Og det var helt ærligt, det var svært for mig. Jeg kan kun svare for mig selv i det her tilfælde. Det var ikke let at pludselig se nye ansigter og alt det, man skulle det. Og jeg vidste, jeg skulle til at stoppe. Jeg har ikke noget imod, jeg elsker jo mennesker, for det er det, der er mit. Altså med at, jeg snakker jo ikke ret meget, men alligevel, så kommer der dog lidt ud. Men der gik det ikke ret lang tid, så fik vi igen. Faktisk, jeg synes faktisk, det går indtil nu, det var jeg lige stoppet også. Så jeg har jo gået godt dernede. Vi er begyndt at finde ud af det alle sammen. Vi bliver nødt til at samarbejde jo. Er vi så nogle stykker efterhånden, der på en eller anden måde stopper og sådan noget, sådan er det. Det er kommunen i øjeblikket, jeg synes, det render over egentlig i øjeblikket. Nu taler jeg heldigvis, og det gør I sikkert også, men jeg har mødt i hele min tid heroppe rigtig mange kollegaer. For jeg har været så heldig at undervise i mange år blandt andet, og det gav en kæmpe berøringsflade, som jeg er glad for, at jeg har i dag, når man sådan. Så det kunne egentlig være sjovt, hvis man havde haft mulighed for at lave en åben reception, og se, hvor mange man havde kendt. Og se, hvor mange. Det kan godt være, at det har gået den anden vej, jo. Det har ikke været rart. Men til jer, der sidder her nu, vi er et lille sluttet selskab. Men det er flere af jer, der mangler desværre nogle stykker. Der har været lidt sygdom, og der har været nogen, der holder en fridag og sådan noget, sådan er det. Jer, der sidder her, det er i hvert fald, og der er lige et par stykker også, uden der kommer lige tilbage til. Det er mine kære kollegaer, som jeg plejer at sige, og mange af os har heldigvis kendt hinanden lige siden den første dag, at jeg træder ind på Mads Graves kontor. Lidt mærkeligt. Værelse 106, som jeg arbejder i nu. Så cirklen var sluttet. Og nu begynder det at blive svært. Det kan jeg godt mærke. Altså, jeg ved godt, vi kommer nok til at ses på en eller anden måde. Det skulle da være mærkeligt andet. Men I ved lige så godt som mig. Det er måske et lidt grimt ord, men ude af øje, ude af sind. Altså, man er jo væk. Altså, I har alle jeres sammen i jeres arbejde nu. Og jeg er også, som Jens var lidt inde på, jeg har fortalt ham lidt om det, sådan hvad jeg kunne tænke mig på, men jeg kan ikke sidde nede i ret længere gange. Og der har jeg blandt andet den der sagt til ham, at jeg lavede en, der hed, en ny hjemmeside, der her spørger bedstefar, for det synes jeg passer nu. Og den giver vist nogle jeg tror, det blev en kæmpe succes. Ja, det er godt. Men jeg skal først lige have lavet nogle aftaler med, og nu kan jeg lige få det fløjt ind, at der sidder et par rigtig søde, eller nogen vi arbejder sammen med i, tør du sige det, Anders? Nej, men mange år, hvor jeg har fået et projekt med Colorbox, som vi alle sammen kender, og som i dag også har Skyfish ind over og sådan noget. Og dem har jeg haft med at gøre lige siden vi starter med, at Anders kom og siger til mig, nu skal du bare høre, hvad jeg har. Og det fik jeg lov til dengang af Birke Persen at tage mig af, og det har været et rigtig godt samarbejde. I har godt nok gjort mig. Og vi har jo så også været heldige at måtte komme ind
blandt andet Lars Rador, jeg har været inde og lavet en del sammen med jer. Det vil sige, at man har også haft et godt samarbejde med Cutterbox, og nu Skyfish. Det er samme firma, men alligevel. Og dejligt, I vil komme. Og tak for et godt samarbejde med jer. Og så billeder til din hjemmeside. Hvad? Hvad for noget? Billeder til din nye hjemmeside. Ja. Så det er ikke, nu kom jeg lidt ud af den, og jeg må indrømme, lige i øjeblikket har jeg faktisk, meget med de mange ord, har faktisk svært ved det, fordi jeg ved, hvad der vil ske lige om det, hvis jeg siger ret meget mere, og det har jeg egentlig ikke lyst til. For det er, jeg holder så utrolig meget af jer alle sammen, og jeg mener det virkelig. For det, vi har haft så mange, altså der skulle næsten have lavet en film over alle de 10 år. Altså jeg kan da blandt andet prale med en af de få, sammen med et par stykker, der sidder her også, har fået lov til at danse en aften midt i Rådhushallen helt alene. På en kørestol. Og en med kørestol også, det er rigtigt. Jo, vi har lavet mange sjove ting. Rådhuset har også sin charme på den måde. Men i det store hele har jeg hvert tilfælde været rigtig, rigtig glad for at være i Odense Kommune i alle de år. Jeg kan, og det er ikke bare noget, jeg siger nu. Jeg kan ikke mindes, at jeg har været ked af at køre her. Det har jeg ikke. For jeg synes, man kommer op til store, helt smilende ansigter. Altså gode mennesker, og vi har altid været gode til det sociale, synes jeg. Sådan lige at fortælle, altså, jeg ved, hvornår Brian fik sit første barn, skulle jeg sige, at han har så kun en endnu. Mærkeligt nok, hvad fanden laver du? Nå. Og så fremdeles, jeg kender jo snart en lille smag. Du har da lige holdt ferie. Nå. Men vi har været gode til også at tørre godt og åbne os over for hinanden, sådan mere eller mindre. Og det har været lækkert. På den måde har vi nemlig også kunne hjælpe hinanden, når der har været noget. Og det har vi været endnu bedre til mange gange. Vi kan altså godt se, når en menneske enten har en dårlig dag, er lidt nede eller sådan noget, jamen så må vi jo prøve at hjælpe vedkommende, og det har vi delt med at være gode til. Og det tror jeg, kommunen kan være rigtig glad for. Jeg håber, det er sådan her generelt. Det er ikke sikkert, men det tror jeg nu egentlig, det er. For selvom det er en kæmpe arbejdsplads, så føler jeg, med dem jeg har mødt i hvert fald, at der er sådan en dejlig socialt sammenhold alligevel. Selvom det er en stor klods, undskyld udtrykket. Og så var der sikkert en masse andet, som jeg plejer at sige, nu griner jeg mig lige om lidt, for det, jeg plejer gerne at sige det der, jamen, så der er nok en masse, jeg har glemt. Og så siger du gerne, nej, det har du nok ikke. Det har jeg. Men jeg har i hvert fald kun tilbage, der er også, det tæller mig lige skynde mig at sige, at min bror var med også, der sætter for enden. Der skulle et familiemedlem med, synes jeg, hvis sådan har også hjulpet mig gennem en svær periode her for år tilbage, nogle år tilbage efterhånden. Og der har min bror været en af mine største støtter, og vi har så også kun den anden tilbage nu. Vi har desværre kommet til den alder, hvor vi mister forældre og sådan noget jo. Og så, nogen kender ham, han sidder ved siden af en af mine gode kammerater, vi tager til fodbold sammen med, blandt andet. Men der var i kommunen i forvejen, og vi så ikke ret meget til hinanden, når vi arbejdede. Nogle gange i kommunen kan man jo gå i overvis uden at se dem. Så tænkte jeg, nu skal John i hvert fald se, hvordan Rådhuset ser ud. For John er på ham på slottet, siger han. Han er på slottet. Som hvad kaldes det i dag? Hvad kan det betjente? Hvad hedder I? Tak, undskyld. Han er i teknisk service. Det har jeg sgu da glemt, når jeg ringede til dem. Så John, og så var der jer to fra Cutterbox, som jeg har nået. Så er der vist ikke den andre udefra på den måde. Resten har vi arbejdet mere eller mindre sammen med alle sammen. Vi har været her. Tusind tak for jeres måde at være på og arbejde sammen med. Og tusind tak for det, der står heroppe. I har været med mere eller mindre alle sammen. Jeg kan overhovedet ikke finde lige pludselig. Kom der alt det. Den bedste gave var selvfølgelig skjorten, som jeg glæder mig utroligt til nu, når jeg skal til Tyrkiet på søndag. Og tage på dernede, for jeg vil ikke tage den på herhjemme, tror jeg. Men så er det jo godt, man kan tage billeder og sende. Ja. Og lige til slut, tak fordi jeg fik lov til at holde denne reception, som jeg har fået lov til af Jens. For det jeg skrev til ham pænt, der sagde, ved du hvad, jeg ikke holder op, uden at der er et par stykker, der siger rigtig farvel til, og det var Jens helt op på, og på en rigtig god måde for øvrigt. Så alt i alt er det positivt, jeg kan skynde mig at sige, det har været positivt, det har været godt. Men for fanden, undskyld jeg bander, kommer jeg til at savne jer. Frygteligt. Tak for nu. Men I skal blive siddende og spise noget mere og drikke noget. Jeg har lige til klokken 1. Vi skal udnytte det sidste. Men det må gerne gå til møde. Tak.